Når jeg sidder og snakker med min revisor, så kan jeg med større held til ham, end jeg kan til min læge, sige, tag et dansk for helvede. Altså, men med større held, er det fordi, du sådan ikke gør det hos lægen? Eller er det fordi, du oplever, at hvis du gør det, så bliver det ikke modtaget eller responderet på? Nok fordi jeg ikke gør det. Ja, der tænker jeg, at der har revisoren også brug for, at det rammer det, du gerne vil. Ja, det er klart. Det der med at have fokus på, hvad er du for en menneske, der kommer ind, og hvad er det, du ønsker så for en vej at lægge dig på, som vi sjældent har tid eller fokus på, i hvert fald i rummet. Der er det rigtige svar. Det er det, alle forventer. Vi skal høre videnskaben, så får vi det statistisk rigtige svar, og så går man ud med det, men man har ikke hørt de 2-3 andre muligheder, der var. Men måske passede det bare meget bedre til dig.